Her ses Helle Thorning, der lige har været inde og holdt 1. maj-tale i Fælledparken. Hun er efterfulgt af en stor strøm mennesker, samt en masse politi og en hel masse medier. Hej, jeg står her med Cecilia, og hun vil gerne fortælle lidt om, hvorfor hun er her på 1. maj. Jeg er her for at drikke en masse med mine venner, og have det rigtig hyggeligt. Der er simpelthen ikke noget politisk i det. Nej, ikke rigtigt. Det er for at nyde den gode stemning. Det er simpelthen for at nyde den gode sol, den gode musik og de mange øl. Ja, hej. Jeg står her med Mathias på Fælledparken, og han vil gerne fortælle lidt om 1. maj. Og Mathias, hvad er det helt præcis 1. maj det handler om? Jamen, i bund og grund så handler 1. maj jo om, at vi skal have solidaritet, også lønmodtagere og arbejde, lave arbejdernes kampdag. Men vi har sådan nogle lidt mere specifikke agendaer. Vi har herinde med Foreningen af Danske Lægestuderende. Så vi, udover at vi selvfølgelig viser sympati til alle arbejdere og gerne vil fremme lønmodtagernes vilkår, så vil vi også gerne specifikt gøre noget for de studerendes vilkår. Og det er jo sådan noget meget med, vi har sådan noget 4-årsregel og sådan nogle forskellige ting, sådan noget med, at vi skal presse hurtigt igennem systemer, og det vil vi gerne kæmpe imod. Det er en af vores mærkesager. Hej, vi står i Byggefagenes telt, og vi har fået Palle til at snakke lidt om EU. Palle, hvorfor er det, du siger nej til EU? Det kan jeg godt fortælle jer, det er ikke EU, det handler om patentdomstolen, ikke? Og for eksempel i Amerika derovre, der har man kunnet tage patent på et brystgen. Et brystgen har man kunnet tage patent på. Det vil sige, at hvis nogen forsker i brystgen, ikke, så skal man betale til det amerikanske firma. Det er for eksempel brystgen. Det er den ene grund, for man kan ikke tage patent på en krop. Man kan ikke tage patent på en krop, eller sådan har jeg det. Det kan man ikke, og det er derfor, jeg stemmer nej. Og det er jo sådan, hvis vi bliver meldt ind i EU, eller hvis vi stemmer ja, så vi behøver ikke at gå med til det her nu. For det er, vi kan altid melde os ind igen. Hvis vi opdager, at det er noget lort, så kan vi melde os ind, altså for det vi har sagt nej. Så derfor synes jeg, vi siger nej. Hej, vi står sammen med Tjerning, og han vil gerne fortælle lidt om, hvorfor han stemmer nej til EU. Hvorfor stemmer du nej til EU? Jamen, jeg stemmer nej til EU, fordi EU det er ikke for arbejdernes vælge i de lande, der er med. Det kan vi se i hele Europa. Hele Europa er ved at bryde sammen. Og det er på grund af de implementeringer, der kommer fra EU. EU er kapitalens højmagt. Det er ikke arbejdernes højmagt, og derfor stemmer jeg nej til EU. EU har lige indført en mindsteløn i Tyskland eksempelvis, der siger, at mindsteløn i Tyskland er 63 kroner. Og lurer min bare røv. Inden et år, så er der et krav fra EU. Så skal vi også have mindsteløn i Danmark, som er statsstyret, og det er jeg dybt imod. Jeg synes vi har i Danmark har vi en arbejdsmarkedsmodel, der siger, at vi har nogle trepartsforhandlinger, der er ganske udmærket. Lad os beholde dem i fred, og lad os få lov til at forhandle vores lønninger i fred. Hej, vi står her ved Dansk Metal i Fælledparken sammen med Morten. Og Morten, hvad betyder EU for jer i Dansk Metal? EU betyder rigtig meget for Dansk Metal. Det betyder både, at vi kan få rigtig mange arbejdspladser igennem EU, men det betyder desværre også, at vi får rigtig mange østeuropæere op, blandt andet til Danmark, som tager vores arbejde og dumper lønningerne. Vi ser desværre rigtig mange steder, at der er nogen, der arbejder helt ned til 50-60 kroner i timen, som laver også medarbejde, som vi laver i Dansk Metal. Og det betyder jo selvfølgelig, at en dansk smed, der skal betale husleje og fagforeningskontingent og alt betale skat, så er det svært at betale de ting, hvis du tjener 50 kroner i timen. Så det prøver vi rigtig meget at gøre op med i Dansk Metal og sørge for, at når man arbejder i Danmark, så arbejder man på gode løn- og arbejdsvilkår. Hej, vi står for et kommunistisk parti i Danmark, og vi vil gerne høre om, hvad deres holdning det er til EU. Hej Jette, hvad er din holdning til EU? Jamen, vi skal ud af EU. Simpelthen. EU skal ikke bestemme noget som helst. EU er kapitalens fællesskab og ikke almindelige menneskers fællesskab. Vi skal ud af EU, og vi skal selv bestemme via vores eget parlament, Folketinget, og så samarbejder vi med dem, som vil samarbejde med os, og det gør man nordisk samarbejde, europæisk samarbejde og i øvrigt rundt om i verden, hvor det er fornuftigt at samarbejde. Vi skal ikke være bundet af EU, som griber ind i forhold til en masse ting, finanskapital, vores arbejdsmarkedspolitik og understøttelser og nedskæringer. Så vi skal ud af EU,
Simpelthen, og vi samarbejder med andre lande naturligvis.